Vågn op med The Voice. What time is it? Christmas time. Benedikte Balling. Jakob Morup. Glædelig jul, The Voice. Foran vores radiostudie her, og så har jeg selv smidt min egen bil hen. Fordi at, der er åbenbart en af mine venner, der hedder Mikkel, som der har skrevet til dig, og så sagt, at jeg ikke kan finde noget parallelparkere. Og det er jo så åbenbart det, jeg skal straffes med her til morgen. Jeg kan ikke parallelparkere, når det er over i min egen side. Det kan jeg ikke. Så nu har jeg jo valgt at køre min bil hen, så jeg kan få lov til at parallelparkere den modsatte vej. Jo. Så det er, at det bliver godt, det jeg skal lave. En mands værdighed. Der er altså lidt over det der med, at hvis han ikke kan parallelparkering, og skal huske at have selen på her. Så. Og skævt, men den er ved at være inde. Hvad vil du have? Prøv at høre her, jeg har altså en med hernede, der skal vi ikke være enige om. Prøv lige at høre, jeg skal lige have noget hjælp her, men kan du ikke se det her? Er det ikke rigtigt, at Katja, jeg havde svært ved at få et sving på, fordi at den der Volvo holder derovre? Helt korrekt. Tak.